fra romanen Det Første, science fiction, kapitel 30, Tankehavet. Da stilheden havde lagt sig i huset, hvilket tog en rum tid, fordi alle skulle børste tænder, klæde sig af, redde seng, og hvad man nu gør inden nedstigning i dyner eller til underlige verdener, funderede Jo over, hvordan hun skulle udforme sit ritual. Hun besluttede sig hurtigt for at gå frem skridt for skridt, og så lade sig føre af, hvad der nu forhåbentlig kom, og førte hende. Hun startede således efter en indskydelse med at åbne alle vinduerne i stuen. Hun var ikke helt sikker på, hvorfor, men kom frem til, at det nok var fordi, der havde været andre mennesker derinde, og hun nu måtte lufte ud, så deres lugte forsvandt. Det var en måde at rense rummet på. Da hun havde luftet ordentligt ud, og også selv havde stået i den behagelige brise, der målrettet drev fra baggården gennem huset og ud mod gadesiden, lukkede hun igen og fandt en pakke med hvide stearinlys. Det lykkedes at indsamle 8 lysestager fra de rum i huset, der ikke var optaget af sovende, eller blev brugt til ritualer, og hun stillede dem op rundt om i huset og i stuen og tændte. Så snart luerne havde fået fat i vægerne, slukkede hun det elektriske lys og gik lidt frem og tilbage som en lille vind, der var ved at blive fanget i stuen og nu søgte en vej ud. Hun kunne mærke en friskhed, der var kommet ind i stuen, men der manglede alligevel noget. Hun listede sig ud i køkkenet og følte sig som en lille pige, der skulle til at stjæle af bedstemors småkager. Hun fandt krydderihylden og åbnede uden at læse på dem alle glasene og snusede. Nogle passede slet ikke, andre var okay, men så fandt hun 2, der havde den rette duft. Hun tog en lille skål, hældte lidt duftløs olie op i, blandede de 2 krydderier sammen og hældte dem forsigtigt op i olien og trak en væge ud af et tykt, fladt lys, som hun så bandt til en gammel mønt med hul i midten, hun fandt på en hylde og dumpede den ned i. Ind i stuen tændte hun sin kreation, der spruttede lidt i starten, men som hurtigt afgav en himmelsk duft, der spredte sig til alle stuens kroge og skabte det rette luftlag. Hun gik rundt med lyset, som for at være helt sikker på, at den kom rundt i hele stuen og følte sig lidt som en romersk katolsk præst under messen. En melodi kom til hende, som hun straks nynnede. Men det var ikke helt rigtigt, og hun modificerede på den, indtil den syntes at virke. Snart faldt den til ro på hendes stemmebånd. Den lagde et slør på hendes tanker og fik sin egen identitet, der udfoldede sig til et venskab. Hendes gang blev også langsomt en gentagelse af nogle simple mønstre, frem til siden, tilbage til den anden side og så fremdeles. Hun tænkte ikke over det, og hvis hun havde, var det sikkert også blevet forpurret, men hun fornemmede nogle tal i bevægelserne. Skridt gentog sig 1, 2, 3 gange, så tilbage, så 3 gange igen. Og da hun endelig blev opmærksom på det, viste det sig, at sangen fulgte det samme mønster, og hun huskede bagefter, at dette var den sidste rationelle tanke, hun havde haft. Hendes krop følte først en enorm velvære. Men så var det, som om huden gled af hendes knogler og blev til en vandpyt på gulvet, som hun trådte rundt i med sin skillet krop. Gulvet blev levende i sin lug, blandede sig med den flydende hud, og snart gik hun rundt i vand, der langsomt steg i samme tempo med resten af stuen forsvandt. Horisonten blev til fjerne himle med få udstrakte skyer, som baggrund på malerier, men vandet voksede og bredte sig, og hendes tøj forsvandt også, hvilket kun forøgede hendes velvære. På denne vis kunne hun forene sig yderligere med vandet. Hun var dog stadig adskilt fra vandet, og hun havde stadig hud. Det var som om, det var et lag af huden,
der var forsvundet, og som om hun var blevet vasket ren. Der var også stadig tanker, men de var en helt anden karakter end hverdagstanker. Vandet bølgede let, og det inspirerede hendes tanker og førte dem i bestemte baner. Samtidig medførte hendes tænkning rustninger på overfladen, og det gik op for hende, at de to var forbundet. Hendes krop var som et stativ, der stod til rådighed for tankerne, og hendes sinds forbindelse til vandet gjorde det tydeligt for hende, at det hun stod i, var et tankehav. Strømme strømmede i forunderlige virvler og dannede tankebaner imellem indskydelser og inspirationer. Associationer transformerede sig, og krøller foldede sig ud. Strøtanker voksede og blev dybe, indfald, huserede en tid og blev atter glemt. Filosoferen blev til erkendelser, og der var en tydelig sammenhæng af tanker, når de forbandt sig med andre og lagde sig som mere oprindelige mønstre. Jo fornemmede, hvordan forbindelserne afgav et lys, i modsætning til de mere isolerede tanker, som en elektricitet, der kunne løbe i baner, når to punkter blev forenet. På den måde kunne hun forsøge sig frem igennem sine tanker og se foran sig, hvilke der samlede og hvilke der adskilte. Snart styrede hun mønstrene og kunne forøge lyset. Efterhånden, som blev større, tog det samtidig form. Det startede som noget, der lignede to fugle, der fløj rundt om hinanden, men så fik de lange haler og trak sig ud som slappe elastikker. De beholdt vingerne, men der var nu to slanger, der snodede sig ind og ud imellem hinanden i tiltrækning og frastød. Deres spil syntes erotisk motiveret, og snart blev en del af lyset til et træ, hvoropad de snodede sig fra hver deres side, krydsende hinanden efter hver omdrejning, så de til sidst, oppe ved de første grene, stoppede i en krydsning. Trækronen blev til et ansigt, der bar en hjelm med vinger. Den øverste del af stammen blev til kroppen, og den nederste delte sig i to ben. For inden voksede der to bevingede sandaler ud på fødderne, og de bevægede sig, så han svævede lidt hen over fundamentet. En ung mand rejste sig op fra havet, efter at han havde svømmet rundt om Jo flere gange, som for at undersøge hende. Han så venlig ud, tænkte Jo. Var han en af hendes tanker?